Hej og velkommen. I dag der skal vi forklare, hvordan man bruger en boremaskine og hvordan man borer med den. Det her det er boremaskinen, og hernede på denne her model, der har vi batteriet, der er hernede, og den tager man egentlig bare af ved at trykke her på de her sider, og så skal man lige bruge lidt kraft for at få den af. Og så sætter man den bare i her igen. Der er nogle modeller, hvor batteriet ser sådan her ud. Der trykker man egentlig også bare på hver sin side. Og så kan man trække dem fra hinanden her også. Og sætte dem på igen. Yes. Sådan en boremaskine her, den bruger man til at bore huller med. Og der skal man bruge de her bor. Og det er vigtigt, når man bruger de her bor, at man finder dem, hvor at der er en spids på. Det betyder, at den må jeg bruge til at bore i træ med. Ja. Og nogle gange kan det være relevant at vide, hvor stort ens hul bliver, når man borer. Og det bruger man sådan en skydelærer til. Og lad os prøve at måle denne her. Den putter jeg imellem de her to steder her, og så trykker helt ind, så den rammer på begge sider. Så kan jeg så se her, hvor mit 0 det er der, jeg skal aflæse. Så jeg kigger fra det store 0 og ser, hvor er det lille 0 henne. Det er 3 streger væk fra det store 0. Det må være 3 mm, det her bor her. Så hvis jeg bruger et hul, der er 3 mm, så vil jeg så finde mit 3 mm bor. Og det sætter jeg fast i min boremaskine herude i enden. Og det kan man egentlig gøre på to måder. Man kan gøre den på en lidt hurtig måde, hvor jeg holder på bordet, mens jeg holder om hovedet her. Og så skruer jeg egentlig. Og den er så låst nu. Jeg skubber den her sorte til højre. Så kører den fremad. Jeg holder fast, mens jeg holder på bordet. Nej, den skal den anden vej. Jeg har boret baglæns. Sådan her. Så kan I se, at den begynder at stramme omkring herude. Den bliver så skæv. Så kører jeg lige lidt tilbage igen. Sådan. Når den så har gått fast, så holder jeg kun fast her og skruer sådan. Så sidder mit bord fast, og vi er klar til at bore. Og den måde jeg kan se, at hvordan mit bord det drejer, det kan jeg kigge på den her lille pil her. Den går fremad, så vil jeg sige, at jeg sådan borer ned i træet. Og hvis jeg vender rundt og skubber den her ind, den vender så den anden retning, og det betyder, at jeg skruer op af træet. Så det er sådan, vi kan genkende det. Og nu vil jeg godt til at skrue i træet, så nu bruger jeg den her. Nu vil jeg så godt til at bore mit træ, og det er rigtig vigtigt, at når jeg borer, så har jeg spændt det træ, jeg vil bore i fast. Det er det her stykke træ, jeg vil bore i dag. Havde jeg haft et tyndere stykke træ, nu kan I se, at det her bor, det kan jeg simpelthen ikke bore hele vejen igennem med. Så det er egentlig ikke så vigtigt, at jeg har træ til at ligge under her, men det er god kutyme at gøre. Det vil sige, at det er godt at øve sig i at gøre det hele tiden. Hvis mit bord havde været længere, og jeg skulle bore hele vejen igennem, så er det, at man skal have træ til at ligge under. Og det er for, at vi får et rigtig pænt hul i vores træ på den anden side, men også så, at vi ikke ødelægger det, vi borer ned i. Så husk altid lige det her træ under. Godt. Så vil jeg bore, og det vil jeg rigtig gerne lige her. Jeg måler lige, at det er i midten af træet. 5,5. Ja, det var rimelig godt. Sætter en prik. Hvis jeg bare begynder at bore nu, så vil det være svært for mig at blive ved med at holde mit bord lige her. Og derfor bruger jeg så denne her syl, som egentlig bare har en spids hernede. Og den sætter jeg oven i prikken, hvor jeg godt vil bore. Og så trykker jeg rigtig godt ned her. Så jeg lige får lavet sådan et lille hul der, så mit bord har noget at gå efter. Og så kan jeg så tage mit bord. Og det er så vigtigt her, at man kigger, borer jeg nogenlunde lige ned. Det vil sige, har jeg en ret vinkel fra træet og op til bordet. Og det vurderer jeg sådan set, jeg sådan cirka har her. Og jeg borer, mens jeg trykker ned oven på boremaskinen, og så borer jeg ned i træet. Godt. Nu har jeg lavet det så dybt jeg godt vil, og jeg skal have den op, og der bliver man egentlig ved med at bore. Så jeg trykker stadigvæk på knappen her, hvor man borer, mens jeg trækker den opad.
Sådan. Så har jeg fået boret et flot hul. Det kan også være, at man tænker, at det her hul, det skal kun være 1 cm dybt. Og det vil jeg nu vise jer, hvordan man gør. Der har jeg brug for en tomstok eller en lineal. Og jeg har brug for malertape. Jeg tager et stykke malertape her. Og så tager jeg min tomstok. Og så skal jeg måle 1 cm op. Der tager man ikke spidsen med, men 1 cm op ad bordet. Og så sætter jeg mit malertape lige der, hvor der er 1 cm. Godt. Sådan. Og nu viser jeg, hvordan jeg kan bore det hul. Jeg finder igen midten af mit træ. Det er fordi, jeg godt vil bore lige her. Vil man have boret alle andre steder, så sætter man selvfølgelig en prik et sted, hvor man selv har lyst til at bore. Og jeg bruger min syl igen. Sådan. Og nu ved jeg så, at jeg skal bore ned til der, hvor tapen begynder. Fordi der er 1 cm ned. Så jeg sætter igen mit bord, spidsen af bordet ned i hullet her. Tjekker, er det nogenlunde lige det her hul? Altså så det vinkelret på træet, det føler jeg den gør. Og jeg trykker igen, mens jeg presser nedad. Så nåede malertapen træet. Og jeg trækker nu bordet op, mens at jeg stadigvæk bliver ved med at køre. Så. Jeg vil lige vise her, at man jo, hvis at ens træ det er bredt nok. I kan se her, at bordet det er længere end bredden af træet, så kan jeg godt bore hele vejen igennem. Og her var det vigtigt, at man har det her stykke træ under, og man har igen spændt sit træ fast. Sit træ skal altid være spændt fast, når man borer. Jeg vil godt bore her nu. Og jeg bruger sylen. Sådan. Og jeg borer. Så bruger jeg bare hele vejen ned, og det er sådan set, jeg kunne nemt mærke i boremaskinen, at jeg ramte det her træ hernede. Det kan I også mærke, når I kommer til at prøve det. Og jeg borer op igen. Sådan der. Og nu prøver vi lige at spænde fast, fordi at jeg netop har boret ned i det her stykke træ. Så vil jeg have et pænt hul heromme bagved, der ikke er sådan vildt flosset. Hvis jeg bare ignorerer alle reglerne og bare borer ud i det blå sådan her, så vil det blive meget grimmere heromme bagpå. Så det er både for sikkerhed, men egentlig også fordi man laver et meget flottere resultat, at man skal bore ned i træet. Ja, og nu er jeg sådan set færdig med at bore, og når man skal aflevere boremaskinen igen, så skal man selvfølgelig også have boret ud. Og det gør jeg ved, og nu borer baglæns, så jeg trykker lige baglæns til her. Og så holder jeg godt fat i enden af boremaskinen her, mens jeg borer lige så stille. Så vil I se, at det begynder bare at løsne sig, og så er den sådan set fri boret. Nu er I klar til at selv lære boremaskinen at kende.